kalvefrikassé med kartofler. I dag skal jeg vise dig, hvordan du gør. Jeg har min skåret kalvekød, og det skal jeg have brunet af i min gryde. Og som I kan se, så er gryden godt varm. Jeg venter lige til der er bruset af, og så tager jeg kødet lidt ad gangen. Mit kalvekød er ved at være brunet godt af nu her. Og jeg har taget en bouillonterning sammen med en liter vand. Det tilsætter jeg nu. Jeg har en suppevisk, lidt timian, lidt porre, lidt laurbær med en lille snor i, så jeg kan få den op igen. Og lidt peberkorn. Så skal det stå og koge. Første gang det koger op, så skummer jeg det af, og så lader jeg det stå og koge, indtil kødet er nogenlunde mørt. Nu har kødet kogt i et par timer, og nu har jeg tilsat mine kartofler og mine gulerødder. De har fået lov til at koge en 10 minutters tid. Nu tilsætter jeg min porre, og det dufter, og der er masser af smag. Kødet er mørt nu, og det passer med tilberedningen sammen med grøntsagerne. Så nu vil jeg gerne tage alt mit indhold op, alle mine grøntsager og alle mit kød, og nu er jeg klar til at arbejde videre med suppen. Nu skal jeg vise dig en rigtig anden måde at lave en smørbolle på. Jeg tager mit mel, og så tager jeg mit flydende ama, og alt afhængig af hvor tyk det man jævner skal være, så kan man tilsætte lidt mere mel. Nu er jeg klar til at jævne min suppe af, som jeg har sigtet. Jeg tilsætter min smørbolle lidt ad gangen. Og nu vil jeg gerne lige have kogt suppen ordentligt igennem. Suppen her skal have konsistens ligesom en god cremet sauce. Jeg tilsætter en lille smule fløde. Og så er jeg lige koge lidt op. Og så tilsætter jeg mine ærter. Og så er det altså bare op med resten af fyldet her. Nu mangler jeg kun én ting, og det er at smage til med salt og peber. Nu er min kalvefrikassé færdig. Jeg har smagt den til. Og den er klar til servering. Værsgo, velbekomme.